Det er jo der, vi gør noget andet, for netop ikke at have det problem. Det er mange steder, der løber overtaget til tiden. Team Hammer! Okay. Ja. Racing, nu finder. Det kan jo forhindre, hvad der er skæbne for her. Nikolajs afmontering af svinghjuls guide. Værsgo. Ja. Nå, man får bare hul. Nu kunne det jo være mega tjekket, hvis jeg kunne huske, hvad for en aftrækker, der så passer på. Det lader vi ligesom om, at det var mega planlagt, det der. Den 22. Tør, mand. Jeg kan ikke arbejde under de her forhold. For. Ja, tak. Bum. Var det det? Så svinger hun lige sin konus. Det var den, jeg skruede på før. Ja, spildtid. Ja. Batteri. Ja. Pis. Det er fint. Vi skal ikke bruge den her. Nå, okay. Tænk lige. No! Vi har taget det originale svinghjul. Nikolaj har taget det. Helt inden da. Og så har vi lige et svinghjul. Så nu skal Nikolaj gætte, om der egentlig er en forskel. Hvis det er, hvor stort den er. Den her føles tungere. Den føles tungere. Men jeg tror, det er fordi, det er mere centreret. Mm. Lad os lige gå ind til vægten. Okay, vi går ind til vægten. Hvad sagde jeg? 200-300 gram? Ja. Okay. 730 gram. Okay, det hedder okay, fair nok. Okay. Det er sjovt. Ja, næsten et halvt kilo. Det er 500 gram, det er meget. Når det man skal tænke på, det er, at det er noget krumtappen, eller cylinderen, den skal... Jeg tror faktisk også næsten lige var sådan. Den føles vildt lidt tungere. Ja. Jeg er sikker på, at en pakke oksekød er tungere end den her. Jamen det kan den også være. Okay, en 500 gram. Jamen vi kører lidt med noget cylindermontering lige med. Hvad til folkens? Så er vi tilbage, klar til at fortsætte på vores fine maskine. Jonas, sidst fik vi jo sat motoren lidt sammen. Ja, det gør. Nu skal vi have den sat på. Er det ikke bare... Noget af det farlige, der sker, når man laver sådan et projekt her, som vi gør, det er, at vi gør det lidt over tid. Nu er det allerede været en måned siden, vi stod her sidst. Så ja, man skal lige tune ind og lige finde rytmen igen og finde ud af, hvad fanden var det egentlig lige, hvor var det, vi kom til alt det her. Så ja, hæng på. Det er bare det gamle, der ikke kommer igen. Ja. Var jeg? Ja. Ej. Okay, godt nok. Så Jonas, så fik vi Danmarks et lille overblik over, hvor langt vi er nået hidtil, og hvad der ligesom skal ske. Det vi kommer til lige at forsøge at gøre i dag, det er at få gashåndtag monteret, gaskabel monteret, motoren sat på igen selvfølgelig, og få lavet gaskabel. Og så ser vi lige. Ja, måske lige var jaser lidt. Så, jo, hang tight. Hæft, det er nemt. Jeg ved ikke, hvad jeg kender den her som bolle er. Så skal vi smække sig igennem mig. Ja, var det ikke den her, hvor bagbremsen var så hjernedød? Jo, den er fucking god. Men det ligner bare kabel, det kan kunne springe sådan lidt til langt. Ja, præcis. Bare ikke slet. Ja. Det er faktisk tit, når folk når tingene er helt ude på kanten, at det er allerbedst. Ja. Bum. Jeg tror sgu, vi beholder sidste. Den er sgu rar, ja.
Ja. The bear trap. Hvad er det her? Det er til baglygte værk. Kan vi have et virkelig speedometer? Det er meget gejt. Jeg er nødt til at sige, at jeg synes stadigvæk, at det er en fed knap. Ja, jeg er faktisk ikke fint. Beholder vi det her skjold? Ja, men jeg synes vi godt, at vi kan sætte blinklys med. Yes. Jamen det vi lige skal have tjekket op på, her hvor benzinen kommer ud i cylinderen, ude i siderne her. Om cylinderen er større i de her huller, end selve blokken her. Så derfor så er det en god idé lige at tage bundpakningen her, lægge op imod cylinderen, se om den passer i forhold til. Det er faktisk rigtig skidt det her, for det gør den faktisk ikke. Jeg kan skubbe den helt ud til siden, og så flugter den kun lige på kanten, men så dækker den herover. Så i det her tilfælde, så er den medfølgende bundpakning, det er faktisk ikke helt godt. Lige nu er cylinderen større end pakningen, så hvis jeg lægger pakningen på nu, så spærrer pakningen for skylleklænderen ind i cylinderen. Nu kan vi så prøve at se, om pakningen fra start af er den samme størrelse som motorbunden. Faktisk fuldstændig. Og havde vi nu haft en bundpakning nu, som passede med skylleklænderen, så skulle vi jo fræse i motorbunden for at få maksimalt udbytte af skylleklænderen. Ja, fordi så kommer det lidt tomt ud i. Så jeg tænker, at vi skal prøve at finde en anden pakning, som passer bedre til cylinderen. Og så sørge for at få lavet motorbunden tilpas størrelse til cylinderen. Lad os gå på over, og så vende returen, når vi har fundet noget. Ja, vi prøver. Cool. 5 minutes later. Og vi er tilbage. Vi har været på Rove. Vi har vendt med noget Stage 6 Racing, og så har vi taget noget med os hjemme her. Det her er faktisk ikke helt off. Det er jo selvfølgelig helt off. Især i toppen, kan man se. Det var den originale. Ja. Det er meget bedre kanterne. Det er faktisk rigtig, rigtig godt. Den ligger faktisk ligesom skal. Måske have en my mere end selve pakningen. Det er minimalt. Så er det den her i toppen. Der halter den lige lidt. Der skal den lige have lidt bredt. Det skal vi nok kunne fikse os til. Jeg kan lige nu bare så kolde høen bare tænker, det ikke ordentligt bare, hvor jeg står og tænker, Jamen, nu prøver vi lige sådan at tegne lidt op her. Det er så absolut ikke min kunst at skulle til at tegne op. Men nu prøver vi lige at tegne op, hvad den her siger, hvad differencen er, så hvor vi skal ende henne her, især her i toppen, på hvad vi ikke skal tage for at nå pakningen, men hvad vi eventuelt skal tage for at nå kanten. Ja. Men også hvad vi mere skal tage herover for at gå ud over pakningen, og så klipper vi selvfølgelig lige pakningen til her. Så vi kan lige prøve at se, om vi kan klippe pakningen til herover faktisk. Det prøver vi lige. Jeg er ret tilfreds med ellersvanden. Jeg tænker, det bliver rimelig nemt at fortælle ud. Nej, det er sgu fint. Det er fint faktisk med det. Det er godt. Hvordan gør man? Pakningen helt ned til, så man ikke kommer til at tegne ind under pakningen. Og så markerer det, som er for meget i blokken i forhold til pakningen. Nu ved vi jo, at pakningen passer til cylinderen. Så har vi også en markering for, hvor der skal væk. En lille smule her i bunden, der kan tage sig, det er ikke meget. Og så gør vi det samme i den anden side. Okay. Fjerner den, så kan vi jo se. Ja. Det her, det er jeg jo sikker på, at Team Taber ikke gør i. Jamen, jeg er lidt med Jonas der. Det gør han sgu ikke. Det gør han ikke. Men spørgsmålet er også, om de har sat en gammel Tjau-motor på, fordi så synes han, det er rigtig fedt. Så kan han ikke. Så er jeg bange. Det kunne være. Det er jo en gammel. Ej, det er jo ikke en Tjau-motor, fordi det er jo hjemme her, de har. Hvad har de lavet af gamle ord? Jamen, ja. Men han er Persola. Ja. Så er Jonas fuldstændig, han er ikke til at styre. Nej, så er de safe også stillet om det. Ja. Så lige nu, det sorte skal vi have taget væk. Lav den pæn kant indad. Når man kan lægge en fræse på, så kan man bare lave det skråt, så du skruer noget til sidst. Man kan også gå længere ned og sådan noget. Og man kan også udhule herinde, så du får et større center herinde. Ja. Men blandt andet på Piaggio, der er den ret tynd i væggen herovre. Ved jeg fra tidlig erfaring, at man, man skal stoppe, når man tænker, at man skal stoppe og ikke trække den lidt ekstra fælde. Så er der altså gang i kemisk metal og det ene og andet. Ja. Og så lige noget andet, jeg lige vil tjekke, det var i forhold til den her, hvor langt den går ind og dækker for indsugningen her, men jeg tror... Jo, den går faktisk ind. Det er simpelthen svært at se, Nicolaj. Ja, ja, nu kan man se dem, ja. De går faktisk ind foran den her. Ja, de går dybere. Normal, yes. Så dem kan man godt overveje kort lidt af. Det er igen, de er virkelig minimalt. Og på den her maskine er det sgu nok faktisk fuldstændig meget. Ja, jeg tænker, det er marginaler, tænker. Ja, jeg tænker bare, det er sjovt at gøre. Ordentligt. Men det er simpelthen igen noget med flow, det får ikke ramme hårde kanter. Her vil benzin jo ryge direkte ned i en kant. Ja, i stedet for at ryge. Det er det, jeg skal. Bedre i et flow her. Så dem tænker jeg, vi tager også. Altså dem her. Ja, der kan du nærmest lige se, hvor det er. Ja, det er faktisk ikke mere end det der. Jeg har tidligere været med til, at man går helt herop. Og det kan man også godt. Det er slet ikke det. Men man stempel må ikke kippe. Det vil sige, hvis du gør det for kort. De her er med til at styre stempel, at det kører Op og ned.
Ja, uden at skulle sløre op og ned. Men krumtappen har jo en vinkel. Så det er klart, at når stemplet kommer fra en eller anden side af, så kan den komme til at kippe. For det første kan det slide væsentligt hårdt på både stempel og cylinderkit. For det andet så kan det kippe, og så kan det altså gå galt. Så jeg tager ikke for meget. Vi kan godt tage lidt. Jeg får lige tilpasset pakning, så kan vi se, hvad der skal fristes, og så må vi hoppe i gang med det. Godt. Cool. Så vi cutter her. Yes. Det er eddermame fedt at være hiphopper, og det er også fedt at være scootertuner. Nu var det lidt med længden på det sjovokabel der. Ja. Men det fede ved de her, både fra Stage 6 og dem fra 101 Octane. Ja, de kan skille sig, og så kan man lige selv justere herinde i bedste gaskabelstil. Det var faktisk noget, jeg ikke selv helt var klar over. Nej, det var heller ikke. For kort tid siden. Det fungerer. Ja. Skal vi gøre. Og nu er du sikker på, at den har nok den. Ja, jeg ved, hvordan det spiller. Når den lige kommer ud over. Men de er lidt for stramme på gæg. Nej, synes du det? Vi giver lidt mere, eller? Altså, den skal jo bare løfte den. Den skal jo ikke... Nej, jeg er klar. Suge den op i svanehemsen. Det er kilt. Og det er det, hvis du hiver den selv lidt op. Så er den perfekt. Jeg skal have en lille hulstipper. Hvad er du? Hvad er sådan en fræsekasse? Hvor der var en masse forskellige tool i. Ja. Vi sletter det her, hvis det ikke dur. Det spiller. Det skal du ikke tage med det her. Tænk, hvis det var lige. Så, det er godt. Ja. Og det kunne faktisk godt tage mere af, men det er der ikke sådan nogen grund til. Det er faktisk lige akkurat det. Ja, det spiller du. Nu får jeg lige fræst det der, og så tager vi motoren. Måske i aften, måske i aften. Selv. Jonas her, vi har endelig fundet den udstilling, vi gerne vil have på. Vi har været sådan lidt udspekuleret. Vi kører lidt på budget her. Vi må maks bruge 12.000 kroner på maskine og udstyr. I ny og næ får vi nogle stumper retur, som har været pakket op, eller der er et eller andet i vejen med dem, men ikke nok til, at de ikke kan bruges. Og så sælger vi dem inde på vores hjemmeside, som det vi kalder demovarer. Der står altid beskrevet, hvad der er med det, og vi tager grundige billeder af det, og sådan noget, så der er helt rene linjer på den front. Nu er det jo sådan, at undertegnet står for at tage produktbilleder her i biksen, og så jeg pludselig, at vi fik en Yasuni-udstødning op, som tilfældigvis passer lige ned i vores setup. Så der kunne vi lige spare 200, så i stedet for at give 1100 for en Yasuni-sæt, så har vi altså kun givet 900. Så det er helt perfekt. Ja, det er perfekt. Den er her, som jeg nok kan se på kassen. Den var sendt ud før. Så nu prøver vi at få den samlet, og så må vi se, hvad den bider. Overset i
Vi har fået fræst, og Monsieur Nicolai skraber lige lidt pakken væk. Og så får den ellers fire nye pindbolle. Så er vi klar til at få en sød vanddrog på. Hende der er holdet. Det havde været nemmere uden pindbolle. Derinde, og så kører vi. Og så trykker du på den, i stedet for at dreje. Yes! Lige drejer den lidt, så du ved, at den er mærkelig, at sidder den er, og der er fint spændt på. Og kæft, mand. Var det første låsring? Det er ikke meget, skal jeg. Det er fint. Ja. Kom lige ikke med. Skulle den gerne besidde den i hvert fald, det skal jeg til. Nej, det gør den. Så er det bare Kom rundt der. Åh, gud. Åh, gud. Squeezen, den er 1,4. De foreskriver ikke noget. Men 1,4, det er højt. Tyk. Meget tynd. Jeg tror bare, det er en meget tynd på. Jeg tror, vi hører det her igen. Måler den her papirspakning, og så smider vi den her i stedet for. Nu ser vi, om vi kan måle en tykkelse. 0,55. Den her. 0,12 stykker. Trækker de her to fra den, så har vi 0,4. De er så nede på omkring 1. Det der, det er den smalleste, vi har. Det er det, vi kører med. Ja. Ja, den er der. De to huller her, hvor man skruer det her blæskål fast ned i, der man kan ikke sætte almindelig møtrik på, men nødt til at sætte en lang møtrik på, sådan at du har et gevind, der går ud over, som du kan skrue ned i. Det kommer det til at smelte. Det skulle så gerne passe, men det ser vi på, om det gør. Det kommer også til at smelte, det her stykker. Det forventer man. Det rører jo. Ja, men det skal lige justes til det, fordi det sidder forkert på den. Nå, okay. Jeg håber. Okay, det, altså, skal ikke møg til. Nej. Jeg tror, vi siger tak for jer. Ja. Så nu virker det jo ikke super produktivt, men der er lige sket mere, end jeg troede. Næste gang, det er meget plug and play. Vi skal have noget indrotor på hele koblingssiden, vejersiden. Jeg tænkte, jeg var lige ved at gøre det, men før vi gør det, så vil jeg lige sætte nogle strammerfjeder i den her. Og faktisk også strammertrykkeder fra start. Så det gør vi lige næste gang, inden vi sætter dem på. Så samler vi mere, og ser om vi kan få mast den der karburator ind. Vi løb tør for strøm. Vi snakker om, hvor lang tid vi har brugt. Ja, så vi er på 6,5 timer nu, 6,5 timer. Ud af de der 48. Ja. Det er meget godt. Den er vi ikke så bange for. Budgettet, det går også. Der er lige den her lille med dæk. Ja, og så er der ting, vi skal leve uden. Uden smækgas. For helvede, vi skal have smækgas på. Men det har vi jo op i lidt. Ja. Vi kan konstatere, at vi kan ikke få nogle rigtige offroad dæk. Jo, til forhjulet kan vi. Ja. Bag til, det bliver lidt et problem. Der skal vi lige se, om vi kan lave noget fusk med nogle størrelser og noget. Ja. Ellers må vi tape op, så vi har, kan komme op 14 tommer. Ja, så det bliver spændende at se, hvor vi lige kommer hen af. Vi fik sat cylinderen på. Ja. Håber, at når den der latterlige Yamaha Wider, den møder op, at den bare... Jeg vil have, at vi starter vores, og de tænker, pis. Pis, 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 pis. Men kunne de være så kølige, at de slet ikke rører motor? Nej. Fordi de er så anti-motortalenter, altså. Hvad skulle de ellers gøre? Vi må finde på et holdnavn til dem egentlig, tænker jeg også. Udover Team Taber. Det er længe. Jeg ruller lige af tungen. Ja. Det er det første, jeg tænker, når jeg tænker på dem. Team Gusten Gugl. Ligesom han tykker på. Vi siger farvel fra Kaspers fotostudie. Ja. For i aften, tænker jeg. Må du have frisk strøm. Ja. Yeah. Ses!